Jeg hedder Louise. Det gør jeg også. Jeg er pædagogisk-psykologisk uddannelsesrådgiver ved Rådgivnings- og Støttecentret, og jeg laver støtte til studerende med psykiske lidelser og udviklingsforstyrrelser. Og jeg er læse- og skrivevejleder, også ved Rådgivnings- og Støttecentret, og jeg giver læse- og skrivevejledning til studerende, primært med dysleksi. Mit navn er Nana, og jeg er pædagogisk-psykologisk uddannelsesrådgiver. Og jeg oplever ofte studerende komme ind til mig med nogle problemstillinger eller nogle vanskeligheder, som særligt tæller ind i 4 forskellige temaer. Hvor i det ene tema, det er det her med gruppedannelse. Er det noget, man selv står for, eller er det noget, underviseren hjælper en med? Hvad hvis man står uden gruppe? Hvad hvis man ikke deltog den dag, hvor der skulle laves grupper? Så er der også den her med relationen til underviseren. Er det en tryg relation? Tør man gå til sin underviser, når man måske står alene eller uden en gruppe? Eller har nogle andre spørgsmål? Så oplever jeg også, at de studerende kommer til mig med udfordringer i forhold til det her med pauser. Hvad gør man i pausen? Hvordan skaber man en relation til sine medstuderende? Hvordan smalltalker man egentlig? Og så er der også en sidste tematik med, hvordan kan man placere sig i rummet? Nogle møder meget tidligt ind for at kunne få en plads, hvor de simpelthen føler sig trygge, så der ikke sidder nogen bagved eller foran dem i klasserummet. Og måden jeg sådan taler med de studerende om det her på og snakker med dem, er simpelthen ved at belyse deres erfaringer, deres tanker og deres ønsker, for simpelthen lige at få kortlagt, hvad er situationen egentlig, og hvad er det, kan vi gøre noget ved det, eller er det noget, de har brug for at undersøge endnu mere. Så det vi gør er simpelthen at få i tale sat, jamen hvad er det for en situation? Nogle gange giver jeg mine tanker til kende, for snakket ind i, hvad er det for nogle perspektiver, jeg ser i den situation, de står i. Og det kan blandt andet også være ved at skrive op på tavlen. Hvordan kan man smalltalke? Helt konkrete eksempler. Eller måske via rollespil simpelthen at få prøvet af, hvordan kan man egentlig gøre. Og så giver jeg dem en øvelse med hjem til næste gang, simpelthen hvor de får prøvet af eller får lagt mærke til noget bestemt i situationen, og så samler vi op, hvor vi finder ud af, hvad de er blevet klogere på, og hvad er det for et handlerum, de egentlig har. Jeg hedder Karen, og jeg er skrivevejleder ved Aarhus Universitet, hvor jeg møder mange studerende med dysleksi. Og de studerende, som jeg møder, de har jo oplevet forskellige udfordringer i forhold til det at have dysleksi rundt omkring på studiet. Blandt andet så oplever de ofte udfordringer i klasserummet, hvor en af udfordringerne kan være, at det kan være svært for dem at udtrykke sig mundtligt. Og det kan have råd i forskellige ting. For eksempel, at de måske ikke har læst deres tekster, eller at de ikke lige kan udtrykke de tanker, de sidder med. Eller måske slet og ret ikke stoler på, at de faktisk har den viden, der skal til. Så noget af det, vi gør, når vi nu har fundet ud af, hvad det egentlig er, der ligger til grund for deres frygt for at udtrykke sig, det er at prøve at lave nogle små oplæg på, eller selvfølgelig den studerende laver små oplæg på møderne, eller forklare begreber, faglige begreber, som de skal bruge på studiet. Det kan også være, at vi laver en aftale om, at de næste gang, der opstår en given situation på studiet, skal prøve at udtrykke sig. Og det skal selvfølgelig være, når de føler, at de egentlig er i en situation, hvor de kan være trygge i det. Og så kan det godt være, at det ikke lykkes for den første gang, men så laver vi aftalen en gang til. Det vigtigste i den sammenhæng, det er, at den studerende har et ønske om, at der skal ske noget i forhold til deres udfordringer, og at de har overskud til at gøre det. En anden udfordring, som de studerende ofte oplever, også i klasserummet, det er i forhold til det skriftlige arbejde. Hvor det kan være svært for dem at vise deres skriftlige produkter frem for deres medstuderende, på grund af deres skriftsprogsvanskeligheder, som de jo ved er en udfordring. Og noget af det, man kunne gøre der, det var, at de forbereder de skriftlige svar hjemmefra, så de er klar over, hvad det er, de gerne vil udtrykke. Det kan også være, at det slet er at sige, at det er en anden, der skal skrive, og så skal jeg måske i højere grad tænke de tanker, der skal formuleres ned på skrift. Men man kan sige, overordnet set, så handler det jo om, at den studerende er motiveret for ændring, for at der kan ske noget. Jeg hedder Helle, og jeg er uddannelsesrådgiver, og jeg oplever, at undervisningen er med til at skabe rammer for de studerendes hverdag, men at nogen kan have svært ved at have overskud til at møde frem til undervisningen. Og det gælder særligt, hvis
sociale situationer er noget, der dræner energi. Og de studerende kan også have svært ved selv at danne en studiegruppe eller samarbejde med den studiegruppe, de har. Og så taler vi ind i, hvordan de kan kommunikere godt med deres medstuderende og med deres undervisere om det. Ja. Og noget af det, jeg også oplever, det er, at hvor undervisningen er med til at skabe det her rammer for hverdagen, så kan det være svært for dem at strukturere den tid, der ligger rundt om undervisningen. Og så ser vi på, hvordan er semesteret og hvordan er ugen opbygget som helhed. Hvordan kan det være en god idé at planlægge, sådan så der er mere overskud til det, som undervisningssituationen kræver af den studerende. De studerende kan også have vanskeligheder med at danne overblik over eller prioritere i deres undervisningsmateriale. Og her der får de ofte sparring fra en mentor, som er en studerende fra samme studie, som har været stoffet igennem tidligere, som giver sparring på, hvad der er vigtigt og mindre vigtigt at lægge vægt på i faget, for eksempel. Jeg hedder Rita, jeg er læse-skrivevejleder. Jeg møder ofte studerende, som taler om, at det med noter i en klasserumssituation kan være vanskeligt. Det kan være enten fordi de synes, det kan tage lang tid, og de møder mange lange ord, som de skal stave. Fagord, nye begreber og sådan noget, det kan tage lang tid, både at stave til dem, og det koster meget af deres koncentrationsevne. Så kan vi tale lidt om, hvor vigtigt det er, at de her noter måske egentlig overhovedet er stavet korrekt. Nogle af det måske skriver de noter, fordi de gerne vil koncentrere sig bedre til undervisning og have noget med og få en bedre forståelse. Man skal måske ikke bruge noterne helt så meget efterfølgende, og så er det måske ikke så vigtigt, hvor vigtigt de er, om de nu er stadig korrekt. Og så er der måske sådan mere sådan en fornemmelse af, at de her røde streger, der måske bare skal slå sådan stavekontrol helt fra. Og så er der andre, hvor det måske faktisk er mere vigtigt, at de er stavet lidt mere korrekt. Det kan være, at de skal bruge dem bagefter, så de skal slås op i dem eller søge i dem. Og så er det vigtigt, at de er stadig korrekte. Så bruger vi noget tid på måske at forberede nogle begrebsskemaer, som de kan skrive i, og som de måske allerede har forberedt, inden de kommer med til undervisning. Det er noget af det her, de bruger inden, hvor de læser noget af deres pensum, og de opdager, at der er nogle ting, der er vigtige, som de lægger vægt på. Det hjælper dem også til at fokusere og bedre kunne prioritere i, når de sidder til en undervisningssituation, så faktisk at vide, hvad det er, de skal skrive noter til, når en underviser bevæger sig måske lidt ud af en tangent, og de har et bedre blik for, hvornår det er, at det her det er lidt længere ude fra det primære pensum. Og så giver det en bedre forståelse for de her studerende, at de faktisk kan tage et aktivt valg, om det her det er noget, de synes er vigtigt for den uddannelse, de gerne vil skubbe i en bestemt retning, eller om det måske er noget, som måske er mere nice to know end need to know. Det skaber et bedre fornemmelse for, hvad der er vigtigt. Og så giver det bedre forståelse for, om det er noget, de også skal have med i deres noter. Louise, kender du det, vores kollegaer, særligt dine kollegaer, beskriver om, hvad der kan være svært for de studerende? Ja, det gør jeg i høj grad. Det er også noget, der går igen her på mit kontor, helt sikkert. Ja, hvad med dig? Jamen, ja, virkelig. Altså, jeg synes, de studerende, jeg har inde, det er meget gennemgående de problematikker, som både Helle og Nana specifikt for mit team beskriver. Ja. Så hvad tænker du, at vi kan lære? Jeg tænker i hvert fald i forhold til de studerende, jeg også sidder med, som her vil jeg tale særligt om autisme og ADHD. Der er rigtig mange skjulte sociale koder på et universitet, som de skal prøve at regne ud. Der er tit ikke særlig meget hjælp til at lave gruppearbejde. Der er en masse sådan, skjulte kulturelle koder, man skal lære at afkode. Og det er mega svært, især hvis man har en autismespektrumforstyrrelse. Og det betyder også, at mange af dem kommer til at mistrives på grund af ting, som andre har lettere ved at regne ud, men som de ikke kan regne ud. Ja. Og det med dysleksi, der ser jeg også rigtig tit det, som mine kollegaer også beskriver med, at det, der har med det skriftsproglige at gøre, det for eksempel stavning og læsning kommer til at koste dem enormt mange ressourcer. Altså det at stave og læse, som så går fra det at lære stoffet, altså det faglige stof på universitetet. Det vil sige, at der er simpelthen ikke et kognitivt overskud til at bearbejde stoffet på samme måde som de andre medstuderende. Nej, på den måde kan man sige, at begge vores grupper de er hæftigt på overarbejde. Så man skal huske, at de har måske en 50% ekstra arbejdsbelastning i forhold til andre studerende. Jeg vil lige komme med et kort eksempel. Eksempelvis så oplever vi jo igen og igen det, at undervisere synes, at lige præcis deres fag er det vigtigste, og derfor siger til de
studerende. Det er vigtigt, at de læser det hele. Ja. Men når alle så gør det, så kommer man i en situation, hvor for eksempel unge med autismespektrumforstyrrelser, som tager tingene meget konkret, de tænker, at de skal lave det hele. Og det forhindrer dem faktisk i at blive sådan subjektiverede fagpersoner, der begynder at sortere og prioritere i stoffet. Det vil vi gerne have, at de skal kunne, men det bliver de sådan set adviseret i, at det skal de ikke. Ja. Og det er en enorm belastning og ekstremt ressourcekrævende for dem. Ja. Og det samme kan vi jo nogle gange også se med studerende med skriftsprogsvanskeligheder. De bruger så mange ressourcer på at stave nye fagbegreber, for eksempel, ikke? At det er overskud til at opdage, om der er faktisk også noget, der handler om at skulle prioritere, som du nævner her. Men det er ikke sikkert, at det går op for dem lige så hurtigt, som det gør for de andre. Og så havner de jo lidt i samme situation, altså de også bliver begravet i læsestof. Og de når bare at slå sig rigtig meget på studiet. Det gør de. Ikke også? Og så tænker jeg måske sådan lige her afslutningsvis, så nogle gange her på stedet, så taler vi jo om det her med, at vores studerende har jo ikke en fuldstændig anden slags problemer end mange andre studerende. De har det bare i højere grad, så man kan bruge den her metafor med, at vores studerende er et forstørrelsesglas på almene problematikker, mange studerende oplever. Ikke? Og derfor så kan man sige, begynder man at designe undervisning og klasserum til også at hjælpe den her gruppe, så er min klar forventning, at man kommer til at hjælpe alle studerende. Børneforventning, det kan vi jo næsten se. Det tør vi godt love. Ja.